Deu agora. Ratinho. Te liga, meu velho. Se liga, meu filho, você deve errar antes da. Ratinho. Eu vou te dar uma de. Very funky. Fordi jeg har håndjern, men pindføjene, det er jo kommet ikke håndjern. Nej, Tino, jeg kan så ikke lige højde. Nej, det ved jeg godt. Vi skal bedre os, og ikke bare være bange for noget. Vi må bare tage den professionelt. Er det Carsten, vi har her? Goddag. Ja, men det var også en fejl, min speeder sig altså lidt fast, og jeg mener det. Det var virkelig en fejl. Hvorfor kører vi forkert til vejbanen? Ja, det ved jeg sgu ikke. Men jeg er klar til at få bøden, hvis det er. Har du kørt, hvad jeg kan se? Ja, det. Hvad sagde du? Jeg har et møde tit i. Har du det? Ja, inde på, ja. Jamen, jeg kigger ind. Se. Ja. Ja. Bare lige husk at følge færdselsreglerne og lade være at skrive op og så lade og køre rigtigt på vejen. Det skal vi nok. Det skal jeg nok love dig, Carsten. Åh, tusind tak. Kan du have en god aften? Ja, jeg vil lige lige måde. Mange tak. Så. Puh, ja. Hvor fanden er de? Godt spørgsmål. De er... Du må da kunne snakke med dem. Jeg tror, de er her. De er der. Det... Ja. De er deroppe. Jeg skal fandme ikke derop. Jeg lyder efter biler. Thank you.
folkens, fuck det, hvis jeg dør, når jeg skal ned herfra. Jeg skal med op og se det her. Nu har jeg... Hej? Er det en god fest, der sker? Nej, det er ikke. Jeg er mega bange for højderne lige nu. Hvad er der med politiet? Det ved jeg ikke. Åh, ja. Okay. Ja. Skrigskinke. Kom. Er det... Jeg ved ikke, jeg vil gerne hjem. Nej, rolig nu, det er bare fest og sjov og ballade. Nej, jeg vil... Nej! Hallo, rolig! Nej, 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 nej! Tak, Jeppe, du klarede den selv. Det var ja, det var ikke what the fuck? Det var ikke mig. Nej, det var sgu ikke nogen af os. Fuck! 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 Jeg vil have ham! Gå ned og smadre ham. Ja! Jeg kan aldrig huske, hvordan jeg kommer ned herfra, uden at... Den er positiv. Du giver mig en taske i dag! Åh, for helvede! Au, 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 au! Au, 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 au! Tusind tak, Max! Godt klaret, Dino. Godt klaret. Er der 13, 14, 15, 16, hvad er der 17, sket? 18, vi var 19, op, og så faldt han 20, ned. 2, 3. Er det din scooter? Er din... Ja. Camilla, er det din? Er ja. Det din? Du må også gerne tjekke den, jeg er ligeglad. Hvor er det, du siger? Carsten, hvor er det her? Du mødte ham, da du sidder her. Hvad finder du på ham, hvor jeg lige? Ikke en skid. Der er ingen puls, han er stukket. Det er kun i maven, og nakken er fuldstændig kvæstet, og ryggen er fuldstændig kvæstet. Så klokken... Jamen, den virker kraftigt, ikke? Jeppe, afgår det.